da jeg blev konfirmeret, der sagde min mormor, du må aldrig stole på en mand, der ikke har sejlet til søs. Marstal Søfartsmuseum, en integreret del af Marstal By og af Marstal Havn. Det ene kan ikke holdes ude fra det andet. Det er således, at her i byen, så det med at være sømand, det er lidt mere anerkendt. Mit navn det er Mads Gadegaard, og jeg er sømand, og jeg bor her på Ærø. Jeg sejler som årstyrmand i et rederi, der hedder Esvagt. Jeg arbejder i 28 dage gange, og så har jeg 28 dage fri. Ærø kan noget. Det er et sted, hvor at man har nogle gamle dyder. Nærhed, tryghed, kammeratskab og en forståelse for, at man er ikke stigmatiseret som sømand, men man er et aktiv, særligt når man er hjemme. I dag der er vi fem søfolk samlet, som hjælper en af kammeraterne med at få tømt et hølloft. Jamen det, vi er alle sammen navigatører, og nogen har gået i klasse med hinanden. Når der kommer nye navigatører til byen, så kommer vi op og hilser på dem. Så derfor er det nemt at komme hertil som komme på en blå HF eller komme på navigationsskolen, for det er en anerkendt race. Jeg hedder Sigurd, og jeg går på HF Søfart Marstal. Der er masser af historie i byen, ikke? Og det er jeg meget fan af. 1686. Det er så gammelt, ikke? Jeg vil gerne ud og sejle med mennesker. Jeg vil gerne ud og sejle på enten en stor færge, eller noget krydstogt, eller noget af den stil. Det er min plan. Og så er der også eventyret jo. Altså eventyret i at tage ud og opleve nogle nye kulturer, og se nogle nye mennesker. Og hvem kender ikke en gammel sømand, der kan have en fed historie, ikke? Altså, sådan vil jeg da også gerne være. Altså. Den har jeg sejlet meget sprængstof i. Den der Peter Søgaard Nielsen. Jeg er 76 år gammel. Jeg har sejlet siden jeg var 16. Jeg startede i min sommerferie 1959 med en tremastet skonnert. Jeg har altid sagt, at jeg vil være, det sagde jeg, da sagde jeg kaptajn på mit eget skib. Og det har jeg sagt lige siden jeg var en lille dreng, og det blev jeg så til sidst. Den øverste sextant, den har jeg brugt som munkstyrmand. Og der er en meget, meget fin stjerne kigget på. Den koster også en måneds hyre. Jeg havde en bror, der sejlede, og han gik ned med hans hedetoft. Og så havde jeg en anden bror, han havde sejlet under hele krigen, under falsk navn for øvrigt. Da vi blev overfaldet af pirater nede på vestkysten af Vestafrika. Der blev vi overfaldet 18 gange, men det gav nogle knups. Det gav del med mange knups, men gudskelov kan de ikke ses alle sammen. Jeg fortryder ikke et sekund, og hvis jeg skulle gøre det igen, så ville jeg sikkert tage det samme. Koncentrationen af al den her søfart, al den her havn, alt det her hav, alle de her søfolk, den finder du den koncentration inde på Søfartsmuseet. På et ordentligt søfartsmuseum, der går du ombord hen over et skibsdæk, som man gør på Marstal Søfartsmuseum. Her finder du modeller, du finder flaskeskive, du finder eksotiske ting, du finder pingvinæg nede, for man har hentet hjem nede fra Sydpolarlandet. Du finder kajakker op fra Grønland. Du finder forunderlige ting, der ikke er beskrevet alt for hårdt, så er fantasien den ikke bliver forhindret i alt for mange pædagogiske forklaringer. Du går igennem søfarten, dansk søfart, når du går igennem museet. Også når du går ned på vores skibsbygningsplads, hvor vi har spanderejsningen af en skonnert på Buena Vista, der står som en skulptur over de mange skibsværfter, der var her engang. Du kan finde kahytter, du kan møde ustoppede søfolk, du kan finde beretninger, der fortæller om Danmark som en søfartsnation. Og Marstal,
Det er en søfartsby per excellence. Velkommen ombord i Dansk Søfart.